Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord-server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Hej og velkommen herind på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så du kan blive del af Wicked Mantis Crew. Denne gang skal vi helt tilbage i 2008. Og ja, jeg var stor Transformer-fans allerede langt tilbage, siden at Transformers eksisterede i 70'erne, tror jeg nok. Hvor at de har lavet tegneserier, G1 som de kalder det. Og ja, og så til i dag faktisk også. Jeg er stor fan af de nye Transformers film, angående Bumblebee, var et stort succes. Og ja, og jeg vil også sige, at Last Night var ikke helt min favorit. Men de bringte nogle af de gamle minder tilbage, fordi at de tog nogle af de gamle karakterer, men ikke helt det samme tilbage. Det var nogle billeder og sådan ting. Og det her, det er faktisk Transformers fra første film, som er også den allerførste line i historiens gang af filmmaterialiserede Transformers. Og det må jeg sige, at jeg glæder mig til at vise den her store klods nærmest, fordi det har udviklet sig lige siden, og det er blevet bedre fra den gang. Men jeg vil sige også, at det her på den der simple transformation er faktisk også en udmodståelig transformation. Nærmest simpelt, og ikke så svært som vi har i dag. Også mere børnevenligt transformation, sådan lidt fra, jeg vil nok sige, det er svært faktisk, 7 og så opad måske. Jeg har ikke æsken mere, så mange år er det gået, vi er jo 2022, og ja, jeg samler på Transformers, og det gør jeg i dag. Jeg er voksen mand, og jeg kan lide at samle dem, jeg kan lide at måske lave en lille film ud af det måske en gang. Ja, så jeg synes, vi skal gå igennem i detaljer. Så den her Optimus Prime er faktisk masse af detaljer selv tilbage der. Jeg kan lige hejse lidt op her. Der er flammer, og der er detaljer ved ansigtet, og sådan noget rigtig, rigtig fedt. Og jeg vil nok sige, at de har gjort rigtig noget med detaljerne, også indenunder her. Se de der teknologi. Transformers her, og her, der er rigtig mange farver, og ja, men altså, det er helt, helt vildt, og om det er, jeg har ikke sparet på farverne dengang, der er måske, kunne godt have farvet lidt i siderne her, og sådan, men det er ikke noget, der generer mig. Jeg vil nok sige, at gamle Transformers gjorde lidt mere ud af det end i dag, fordi der har vi ikke smadret farver i figurer så godt som dengang, vil jeg sige. Og detaljer, og så har vi også det der blaster. Optimus Prime's blaster, som du også kan tage af. Det er rigtig, rigtig fed. Og jamen altså. Og så kommer vi så længere og længere ned her. Du kan godt se, der er også farver her, og rigtig, rigtig fed. Og ja, det er sådan lidt simpel farve, men jeg vil sige, der er lidt mere farve end dengang. Eller ja, der sparede ikke så meget, og her. Lidt forskellige. De har gjort det lidt anderledes forhold til i dag. Rigtig, rigtig fedt. Så vil jeg se, om der viser bevægelige ting. Optimus Prime kan kun bevæge hovedet frem og tilbage, for
fordi der også er lyd og lys, som sidder fast heroppe. Så hvis jeg drejer for hele vejen rundt, så vil den ledning er kort af, og så. Men du kan heller ikke bevæge den, men den er. Og armene her, man kan fjerne skulderpladerne, kan være op. Sådan, ikke helt op, men sådan, ja. Og du kan, jeg ved ikke om du kan rotere, du kan ikke rotere, men der er albu bevægelig. Og der er roterende, albu roterende 360. Og der er, hvad hedder det, udpå bevægelig. Rigtig fed, og der er ikke nogen håndbevægelig, eller du kan ikke dreje hånden rundt, men det kan du faktisk godt, hvis du transformation, så kan du faktisk bevæge håndledet lidt bedre, men det er under transformationen. Og så har vi fingerbevægelig, det er rigtig, rigtig fed. Du kan lave en tommel op, og du kan bevæge den ene. Er rigtig, rigtig fed. Så, yes. Det er en tommel op, det der. Så det kan du. Rigtig, rigtig fed. Så nede i bunden er der ingen hofte bevægelig. Du kan ikke dreje hoften. Men du kan bevæge benene op. Og helt, næsten helt tilbage. Men på grund af den der i vejen her, så kan du ikke komme hele vejen op, fordi den er i vejen. Men du kunne jo måske tage den her af. For eksempel, vi fjerner lige den her, så kan vi tage den her lidt længere ned. Se hvor meget bevægelig er. Og så er der en hel del bevægelig her. For at tage de der ned, så kan du godt. Men det ser lidt mærkeligt ud, at de hænger bare dernede, så dem tager jeg lige med op igen. Så. Og så er der knæbevægelig. Du kan rotere, jeg tror det er 360 grader, yes. Og du kan bøje rigtig meget endda. Der er tobevægelig. Og der er tobevægelig. Det er ikke så meget, fordi det forhindrer lidt med den her plade. Så der er lidt tobevægelig. Du kan også bevæge lidt hans skulder, eller hvad hedder det, knæbeskytter-agtige knæ. Der er lidt bevægelig over det, men ikke så meget. Så vil jeg lave en lille sammenligning med andre figurer. Og vi starter med figurerne fra Transformers, Cybertron. Og der tager vi Hot Rod. Han er en meget, meget, meget lille bitte fyr, som I godt kan se. Han er ikke så høj. Det er en af de små figurer, som er Legend Class. Og jeg har Hot Rod, den blå version. Der findes også en Hot Rod i rød version. Den har jeg ikke, for jeg købte den vist. Eller ikke, købte den ikke. Jeg købte den en, der havde det, og så. Ja, skulle bare med det. Og så har vi Optimus Prime fra Transformers Cybertron Legend Class. Så har vi Prowl, Makeshift og Firebot. De tre legendariske Emergency Team. Og det er fra Transformers Armada. Og det er fedt at se dem tre. Med størrelsemæssigt. Så lad os se lidt nærmere på dem, som hører under det samme filmverden. Og her har vi så Ironhide fra Transformers første film, som jeg faktisk købte som det første. Og så købte jeg så Optimus Prime bagefter, fordi den var lidt billigere på daværende tidspunkt. Og den her, det er jo en literklasse, den er dyrere, og så har jeg så råd til først den bagefter. Så her kan I se, jeg er en lille tynd. Lavere med højere er Optimus Prime, men størrelsemæssigt af de to tror jeg faktisk også det passer med størrelsemæssigt i filmen.
Det ligner i hvert fald, det ligner den største en skal have. Rigtig fedt. Og her har vi så Jazz, min aller yndlingste Transformers i Transformers Bay Universe. Rigtig, rigtig fed, og jeg kan godt lide ham. Jeg glæder mig faktisk til, når jeg skal til at starte på Studio-serie, hvor jeg makeshift får en lidt upgrade i form og i transformationen, og hvordan han transformeres på den version, end den tidligere version. Så ja, men lad os gå videre til en af skurkene. Og jeg skulle lige skifte kamera, fordi min anden kamera gik død for strøm. Så her har vi så Starscream. Jeg ved ikke lige, hvad for en variant det er, men jeg tror, man godt kan få en anden farve af Starscream. Hvad jeg også kan huske, så kan man også få en sølvfarvet af Optimus Prime af den version, men en anden farvevariant. Noget med Exclusive. Jeg tror, det var Walmart Exclusive. På det tidspunkt, jeg ved ikke om man kan få den mere, men jeg vil hellere have den originale farve, og jeg tror også det er den originale, ellers kan man få en med Starscreams med sådan noget militær camouflage farve. Og her har vi så Megatron, hvor at vi har ham i hans originale kropsformation i senere film, og det så får han en anden version med en lastbil, og han får også en slags jetjær The Last Night. Så kan du se, de har faktisk samme højde. De har samme højde, så de passer rigtig godt med hinanden. Så lad os komme videre. Og Optimus Prime har lyd og lys, så hvis man trækker den her lige ned, helt ned til den her klemme, som holder på den, og så giver slip, så ryger den op igen og giver en eller anden lyd. Så jeg kan trække den her ned. Så. Og så holder den lille klemme fast på den her, og så lukker den her, men det er på grund af transformation. Der er også en anden lyd, når den er på lastbilversion. Det er den her. Og den virker faktisk kun, når man er på lastbils mode, når man har trykket hovedet ned og gjort det. Så, men den virker fint, selvom man kun har trykket hovedet ned. Og hvis jeg hiver i den her lille flap her og trækker den tilbage, jeg skal lige have ordentligt fat her. Det giver den en rigtig fed lyseffekt og lydeffekt. Sådan at det lyder som om den transformerer. Men det havde været bedre, hvis jeg... Det havde været meget bedre. I stedet for den der lille splast og lyd og lidt mekanisk lyd. I stedet for, så vil jeg ønske det havde været... Ligesom i Transformers i stedet for. Du kan ikke bruge den her... lastbillyd, når den er i robot mode, der er den slået fra. Det er kun, når du har trukket hovedet ned. Ja. Så vil jeg gå videre til arm, hvor at den har sine våben. Og du kan faktisk godt tage den af. Så den sidder i sådan en lille ting her. Gennem sådan en her. Og her har vi det her våben. Og det er bare rent plastik. Simpel. Og så har vi så affyringsknappen her, så vi kan lige demonstrere. Vi passer lige på Optimus Prime. Hvis jeg trykker på den her knap, der er lige her, så affyrer jeg den ned på gulvet. Rigtig, rigtig fed. Så kan vi selvfølgelig sætte den på igen. Det lige rammer ordentligt. Sådan. Og det smarte er, at du kan faktisk... vise våben lidt bedre, når han er klar til at skyde. Så vi skal bare lige lukke armene ind her. Så tager vi tommelfinger ind. Sådan noget her. Og så åbner vi for den her lille en her. Vælter han helt. Men det gør jeg lige for at fjerne den der. Så. Og så åbner vi den her lille flap her. Putter hans hånd her ned i.
Og så lukker vi igen. Og så klapper vi den her sammen op igen. Og så kan vi så vise, at der er sådan en lille ting her, som du kan rykke op. Og så viser våben så frem. Så jeg gør lige her. Og så dukker der også en ekstra skudpistol herude også. Som, så jeg trækker den her ind. Og så dukker den frem. Eller så kunne du faktisk også have din hånd indeni. Det glemmer jeg faktisk, fordi det er hov. igen. Sådan. Det ser da bedre ud, gør det ikke? Det, eller det kunne også være bedre, hvis vi gjorde sådan her. Måske kan være der. Sådan. Rigtig fed. Det er sådan, at rigtig, rigtig nice. Han kan det. Og så kan han lige lave et fed pose her. Til min thumbnail her. Sådan. Der. Ja. Yeah. Sådan. Og det ser rigtig cool ud. En fed lille gimmick, man kan trække den ud. Men jeg vil ønske i fremtiden, at man bare kan faktisk have gemt den, i stedet for at den faktisk stod om bag. Men det er, hvad det er. Og dengang tænkte man ikke så langt. Ligesom, ja. Det kunne de nok have gjort noget smart, at man kunne gemme pistolen. Eller pistolen var inde i den der, hvor man kunne transformere hans hånd til en pistol eller et eller andet. Men sådan er det ikke. Rigtig, rigtig fed. Så rigtig cool. Så kommer vi til transformationen. Og vi starter med at trække hans hoved ned. Det gør vi at trække hernede ned. Så. Yes. Trækker vi den her tilbage. Så fucker vi den tilbage. Og tager den her flap, som vi viste før, ned. Og så trækker vi hans fingre ind. I helt firkantet position. Og så putter vi hans arm rundt her og lukker igen. Og så trækker du den her ud. Ja, ud og trækker den, forlænger den og retter på den her, så den bliver lige. Og samme gør du på den anden side. Retter de her lige, så den faktisk sidder fast. Igennem den der, den lille en skal sidde fast der. Den giver en ordentlig fast, fast position. Så det ser sådan her ud, når de er helt nede ved hælen. Og så trækker du den her ud. Og udvider den. Og trækker benene længere ned. Så han får en sådan en rigtig høj version her. Som vi godt kan se her, at ja, ser lidt mærkeligt ud. Og så trækker du armene, og de skal sidde i position med det her. Så det sætter du herop, cirka hertil, så den har den der position. Cirka sådan her. Så flipper du de her ting ned her, og det samme gør du på den anden side. Og vipper de her rundt, som jeg har ligget her. Dem vipper du rundt. Og skal læne sig op af det her over. Det skal lige justeres lidt op. Sådan. Så skal det ligge sådan. Og så kan det der sættes fast lidt bedre. Hvis jeg kan få det til det. Sådan. Og du tager den her ud. Drejer den rundt. Og læner den ned her. Og liner den her lidt bedre op her. Sådan at det sidder. Sådan siger jeg. Sådan.
så kommer det i hvert fald til at se sådan her ud. Og det er lignet pænt op. Og så rykker du den her panel, vipper du ud. Og prøver at tage det så langt ud, som du kan, så det ser sådan ud. Og så vipper du ud her. Så gør du over på den anden side. Vipper den helt ud. Sådan der. Så det er sådan cirka ser sådan her ud. Så de her knæbeskytter-agtige skal du have vippet ud. Så de er lignet pænt lige. Sådan gør du på den anden side. Så. Og så skal de bare slappe af her indtil videre. Så skal du have vippet dem her. Drejt ned. Ved at trække den her ned. Og den vipper du hele vejen ned. Og den her. Og så sørger for, at du vipper den der med, så den sigter lige ned. Og trækker den op, så den får en lige position cirka herfra. Og sådan. Vipper den her ned. Drejer den en lille smule der vej. Fortsætter, så for den kommer imellem her. Det skal du lige. Det er ikke altid så nemt. Og så kan du se, at den skal lines op med det her. Så den passer med, med farven og mønstret. Det kommer i hvert fald til at se sådan ud, når du bliver færdig. Og så skal siden se sådan her ud. Så vipper du den her helt lige, så det fortsætter ud af, ligesom de her. Og det samme gør du på den anden side. Sådan der. Så det kommer til at se sådan her ud. Og så skal du line dine ben. Altså, den der skal op her. Sidde fast der. Så du skal trække hele underbevandet benet under her. Så det giver klik. Klik. Det var bare mig, der lige kom til at trykke. Og så kan du selvfølgelig trække benene tilbage, så de har et stabil position igen. Og så kan du fortsætte. Så næste er, at du drejer hele sektionen herfra. Og lige vipper det lidt over her. Så drejer hele sektionen her. Og lige får det til at vippe over i den her udstødningsrør ting. Og liner det pænt her. Så. Yes. I ser, at alt sidder på plads her. Og det kommer til at se sådan her ud. Så nu har vi jo faktisk snart lavet det. Så næste, der skal du trykke de her knæpaneler længere ned. Så det passer helt ned til, at han kan røre tåget. Og sådan skal du gøre på den anden side hernede. Fordi det gør sådan, at du dækker benene, og senere bliver det til kofangeren i lastbilen. Så er det benene, vi skal. Og i tegningen, som jeg faktisk lige holder øje med, det er, at du skal vippe den her den vej, dreje, så det passer med, at den liner op, og så sætter dem sammen. Min liner ikke helt præcis op. Og så gør du sammen på den anden side, drejer den og trykker, så de nærmest sidder ordentligt fast. Og bagefter vi har gjort med benene, så skal benene lines op. Det er mig, der kommer til at trykke igen. Helt op, så meget de kan. Så skal vi også have sat de under her i, de skal sættes op. Så den der lille tab her skal sættes op her. Så den skal sidde sådan her. Så bliver det pænt lignet op. Samme gør du på den anden side. Og så er der sådan nogle. Det skal klikkes fast herinde under. Så ser det sådan ud i bagved. Og nu kan man godt se, at det ligner en lastbil. Lige så stille i hvert fald. Så skal alt lignes op, så meget vi kan. Benene skal rykkes ind. Vi kan spå. Det er ikke altid så nemt.
Så. Sådan. Sådan. Nu har jeg fået samlet lastbilen. Så har vi så Optimus Prime i køretøjs mode. Og det er en fed lastbil. Og se her, der er decals med flammer. Og her er foran, at begynder det fra rød til nærmest guld. Og så er der lidt blå her, som det gik i rigtig mening, men jeg synes, det er rigtig fedt. Og her er hans våben. Du kan sagtens tage den af, hvis du har lyst til det. Og så bare efterlade der. Men det ser bare sådan lidt tomt ud, men ja, du kan sætte den på her igen. Så. Og fra den anden side. Og så fra toppen her. Rigtig fed. Og jeg er ikke så vild med at det der. Det kunne man godt have malet rød. Og ja. Men ellers rigtig, rigtig fed. Og så er der jo en knap her, som jeg viste før, der virker kun, når man laver Transformers køretøjs mode. Så lyser den. Rigtig, rigtig fed. Og det her, det er sådan noget gummi. Sådan noget meget gummiagtigt. Og resten er plastik. Her kan I se ned i bunden, hvordan den ser ud. Det er ikke meget, der foregår hernede, så rigtig, rigtig cool nok af 2017 køretøj af Transformers. Af den første film af Transformers med Baywatch. Så vi starter med Hotshot, som jeg har lige transformeret tilbage til Vehicle Mode. Og Optimus Prime. Og de begge to er fra Cybertron Toyline. Så rigtig, rigtig fed. Så har vi Firebot, Makeshift og Prowl. Rigtig fed team. Emergency team fra Armada, Transformers Armada. Og det er rigtig cool. Rigtig, rigtig cool. Så har vi Jazz fra selve samme univers i Michael Bay's Transformers. Fra den første legetøjs linje. Og her har vi så Starscream. Og rigtig, rigtig fed sammenligning. Så lad os se, om vi kan også få mavet Megatron ind i billedet. Megatron fylder lidt mere, kan jeg se. Vi skal lige lidt smule tilbage. Og her har vi Megatron og Optimus Prime fra samme filmverden og samme første films serie, hvor de er sammen, indtil de i hvert fald indtil Megatron ændrer sig gevaldigt i toren. Så har vi Optimus Prime fra, jeg tror faktisk det er fra Transformers 3, hvor de har valgt at scale ned med tingene. Men du kan se, at det der blå sektion der er her, er der ikke der, så jeg kan anbefales den her version lidt bedre og rigtig, rigtig sej. Men det, jeg tror det også skal forestille fra Transformers 1, eller jeg ved det faktisk ikke. Alt i alt vil jeg sige, at det er en rigtig fed leaderclass Transformers. Og jeg kan ikke anbefale den, fordi den er lidt halvgammel, og der findes nogen Optimus Prime bedre version end den tidligere Bay-vision. Og jeg prøver at skaffe i hvert fald studioserierne. Og jeg tror studioserie 5 er Megatron, hvor det er fra Revenge of the Fallen. Og hvis jeg når så langt, så glæder jeg mig til også at lave et review om det og samle det og gøre hvad der nu skal til. Så I må have det godt, til vi ses igen. Og husk at like og subscribe, så du kan blive del af Wicked Man's crew. Til vi ses igen. Hej hej.